Det er min opgave, at bilen står knivskarp til hver eneste heat, hvor alt det skal gås efter, tjekkes igennem, fordi køren han stoler 100% på det mekanik, han har lavet. Da jeg var 15, jeg blev ansat som fejedreng på det lokale værksted i det lille by, jeg boede i. Og det var første gang, jeg fik rigtig olie på fingrene. Og så fandt jeg ud af, at jeg ville lære som mekaniker. De udfordringer, jeg synes, der er sjovest at løse på bilen, det kan være, når køren han kommer ind og siger, at den kører ikke helt, som den skal. Hvad kan vi gøre ved det? Og så prøver vi at lave nogle investeringer på bilen, så den kører anderledes, og han så går ud og kører og kommer ind og siger, at nu kører den bare helt perfekt. Det er fedt, at han er med til at gøre en forskel på den. Vi begyndte at gå lidt op i det med opsætning på bilen for 2 år siden, da vi havde bestilt en helt ny bil hjemme. Så tænkte vi, at nu skulle vi prøve at bruge lidt tid på at få den sat ordentligt op til de forskellige løb, til de forskellige baner. Og det har vist sig at bære frugt. Efter det første løb, der blev der snakket noget i feltet, hvad der lige er sket over det team der, fordi de havde aldrig nogensinde været på podiet før. Og så kom det her til det første løb med en ny bil og kørte fra alt og alle. Min onkel, han blev dansk mester i spidsløven midt i 80'erne. Han kørte stadigvæk motorløb på det tidspunkt, jeg kom i lære. Så igennem min læretid, der var jeg også med ham ude og skrue racerbil. En af de ting, jeg husker tydeligt, det var, at da min onkel, han kørte galt. Man kunne se bilen, den kom flyvende op igennem luften og rullede rundt 3-4 omgange. Og vi tænkte, det kom han nærmest ikke levende fra. Han var så heldig, at der skete ikke noget med ham. Han fik bare lidt knops. Jeg elsker at have fokus på de små detaljer, fordi det er de små detaljer, der gør den helt store forskel. Jeg hedder Bjarne, og jeg er mekaniker på et racing team.